Hej, nu vil jeg gerne optage nogle videoer. Nogle vittigheder. Hvad hedder Palles? Jeg synes, jeg kører noget. Der er noget her. Der er noget her. Jeg kan ikke se noget. Hvor er det? Hvad er det? Kan jeg se det? Hey! Hey! Nej. Min stige vælter, mand. Prøv at se. Min stige vælter. Min stige vælter. Det er så fortjent. Du vælter min stige, mand. Nu, mand. Jeg vandt, mand. Det kan jeg, man bliver ikke brugt til noget mere. Se nu, død.